med købet af DSU Camping Vesterhav fået en lejrserie i Pia Persen fra DSU Camping Ejsing og support i hendes mand. Jeg tror nok, han her Jens. Jens har fortsat DSU Camping Ejsing med hjælper til, når tiden tillader. Lige fra overtagelsesdatoen har Pia og Jens haft gang i malerkosten, revet vægene, lagt gulve, ændret og trimmet med god hjælp fra nogle gode campister. Vi kan dog regne med, skifter lige blag, at en fuldstændig træpladsen er et projekt på nogle år. Her er livsmod og lyst. Nu kan vores gæster tage på camping 100-200 meter fra Vesterhavet med den fantastiske badestrand med moler og godt fiskevand også. Det er primært campingpladsens gæster, der benytter stranden, i det der ikke er en p-plads til andre gæster. På vores plads her findes legeplads, minigolf, bowling, tennisbane, beachvolley, basket, bar, specielle fiskerensepladser, hytter og stor bålplads med grill. I servicebygninger findes vaskemaskiner, tørretrum, centrifuge, spa bag, sauna, højfjeldssol, familierum, tv-stuer. Ja, man kunne faktisk blive ved. Det er jo helt utroligt her i Vestjyske. Der er endda vaskeplads lige her ved siden af til bil- og campingvogn, samt udendørs udslagsvask til kemisk toilet. Og der er internet på hele pladsen. I Harboøre by finder man mange gode forretninger, samt et moderne aktivitetscenter for hele familien. Vesterhavet er en lokal dansk betegnelse for Nord. Især den del, der ligger langs den vestjyske kyst. Vesterhavet er det nærmeste, man i Danmark kommer på egentlige oceanske forhold. Og store dele af baglandet er udbygget til turistformål. Mange gæster hører og ser historiens vingeshus i de mange bunkers, som findes overalt på vestkysten. De er som bekendt opført af tyskerne under 2. verdenskrig, hvor de indgik i invasionsforsvar og var en del af den såkaldte Atlantvolden, som strakte sig helt op fra Nordkap og ned til den spanske grænse. De tyske bunkers blev bygget i klitterne, og de fleste ligger nu på stranden, hvor de også er et vinført omfangsrige kysttilbagetrækning, man ser på vestkysten. Ringkøbing Museum arrangerer hver sommer guided udflugter til de mange bunkers, hvor man kan få den fascinerende og spændende historie om disse fæstningsværn. Der findes utallige muligheder for at få fisk på krogen. I havet, fjorden, åerne eller i en af områdets mange potentielle søer. Man kan godt fiske fra stranden eller fra de solide høfter, som rækker ud i Vesterhavet. Her er der god mulighed for at fiske efter specielt flagefisk, torsk eller makreller. Vesterhavet er garanti for sublime oplevelser hele året. Naturen med de store vidder og fjerne horisonter, de brede badestrande og de bløde klitter skal opleves på tætteste hold. Om sommeren er Vesterhavet for mange det oplagte sted at drage på ferie. Bageferie, dageferie, aktiv ferie, wellnessferie, ja, man kan blive ved. Man får det hele herude, og Vesterhavet vil tage imod dig med dine kilometervise af bredder, vige sandstrande, bløde klitter og masser af liv og glade mennesker. Men Vesterhavet er oplagt hele året rundt, for havet har altid sit ansigt og sin charme. Også i vinterhalvåret, hvor mange gæster finder skønhed i dets brusen og dets ofte lidt barske ansigt. Vi er samtidig tæt på den grønne kystvej og Marguerite-ruten. Marguerite-ruten går fra DSU Camping Vesterhav i en nær afstand. Nu slutter jeg snart, hvis jeg kan finde ud af det her. Afslutningsvis vil jeg oplyse, at vi trods vores kapitaltunge investeringer har vi sikkert en bæredygtig økonomi og står yderligere parat til at købe en plads, hvis den rette kommer. Vores mål er rettidig omhu, og vi vil fortsat modernisere og markedsføre DSU's image
og skabe grobund for yderligere fremgang. DCU er en sund forening i en positiv udvikling. Jeg har smugkigget på den reception, der står foran os her. Der vil jeg gerne takke lejrchefen Pia for det flotte arrangement, hun har sat på benen her. Der er utrolig flot dækket op derinde. Der er virkelig noget for jer alle sammen. Men kære campister, skal vi sige tillykke til DCU Camping Vesterhav ved vores 20. plads. Jeg synes, vi skulle udbringe et trefoldigt leve for pladsen her. DCU Camping Vesterhav, den længe leve. Hurra! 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 Tak skal I have. Du har altså allerede sagt, Bjarne. Men vi er i kredsen meget stolte af, at vi i dag kan indvie Vesterhav Camping. Og vi er utrolig glade for, at det er Pia, der er blevet lejrchef. For jeg husker, at det ikke er så lang tid siden, vi stod i Ejsing, hvor der var 25 års jubilæum. Og der stod vi og roste Jens og Pia for den stand, som de holder pladsen i. Og nu ved jeg godt, det er Pia, der er lejrchef heroppe, men vi ved jo også godt, at de hjælper hinanden. Så derfor er vi sikre på, at den plads her, den får akkurat den samme standard, som den har i Ejsing. Vi ved også, at de ikke himler, før I er helt færdige. Da vi var oppe besøger her først på året, der kunne vi godt se, at pladsen den trængte faktisk til en rigtig kærlig hånd. Og I er jo ved godt mod. Maling og rengøring, siger I første omgang, det gør jo en hel del. Så I var allerede godt i gang dengang. Men det var også meget vigtigt for Pia at pointere, bare folk nu ikke tror, at vi stopper her. At det var så bare det. Fordi der er jo rigtig meget, der skal gøres. Og det ved vi udmærket godt. I stopper, eller du stopper ikke her, Pia. Du bliver simpelthen ved. Du knokler indtil, at den plads har den samme standard, som alle vores DCU-pladser har. Så det lover rigtig godt for fremtiden. Traditionen tro, så skal vi også overrække noget til dig, Pia. Hvor er du hen? Det var godt. De 7 kredser har skillinget sammen om et stort ur til pladsen. Ingen ordentlig plads uden et ordentligt ur. Så det får du fra de 7 kredse, og det kommer frem her. Okay. Tak. Godt, jeg har en stor information. Tusind tak. Hvad er klokken? Den er 10:33. Ja, og så har vi også lige en lille blomst til dig, Pia, fra 6. kreds, som du kan stille op inde i din reception. Den kan pynte derinde. Og så dermed hjerteligt tillykke med din lejrchefpost, Pia. Tak.